14, ny Danmarksmester, Nea Herford. Og Danmarksmester 2013 i uge 14, han hedder Jonas Pedersen. Og dansk mester 2013, Primula Ålund. Her på den anden plads er dansk mester Bertil Schmidt. Dansk mester 2013, Natasha. Dansk mester 2013, Frederik Tulsgaard. Tillykke til de nye Danmarksmester. Sidst men ikke mindst er det umuligt at få det her op at stå uden sponsorer. Så tak til Rawbike for goodie bags og meget andet guf. Tak til Abekatten for fighterpræmier. Tak til Chillers for præmier på andenpladsen og No Crack, Hansen og Co. for goodie bags og meget andet godt til de frivillige. Granitsuppen for præmier til tredjepladsen. Og sidst men absolut ikke mindst vores hovedsponsor, Friluftland. Giv dem en stor hånd. Tusind tak. Tak for den her gang.